When you feel it in your body, you found somebody who makes you change your ways, like hanging with your crew. Said you act like you're ready, but you don't really know. And everything in your past, you wanna let it go. I've been there, done it, fucked around. After all that. Hvad så, min ven? Hvad så, min ven? Kør det, ven. Kan du godt lide hinanden med dig? Ja, jeg er helt vild med hende, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Skal jeg hjælpe med at skrue hende? Ja, det må du gerne. Det er det, jeg. Asbjørn! Du skal skifte dit navn til McLovin, og så tænker du sikkert hvorfor. Og det skal du på grund af McLovin. Når du har det navn, så laver du sygt mange damer. Bare vent og se. If you're touched by the words in the song, then baby, you got it back. When you're on the phone, hang up and you call right back. You got it back. Okay, det virkede ikke. Råd nummer 2. Du skal synge en sang, og det skal være kærlighedssang. Jeg plejer altid at synge Du er. Skal jeg synge? Ja, du skal synge McLovin. Hvordan skal jeg synge den sang til hende? Du er den smukkeste, jeg holder af. Okay, det gør vi. Du er det eneste, jeg holder af. Den eneste, der betyder noget. Ja, det går bare ikke. Nej, nu skal vi til det sidste råd. Det er det allerbedste. Så skal du nok skrue hende. Tror du, det virker? 100%. Hvad er det sidste råd? Hør her, McLovin. Det sidste råd, det er, at du skal forkæle. Men hvad? Chokolade og blomster. Hvad så? Hvad så? Hvorfor noget chokolade skal jeg købe til hende? Altså, jeg plejer altid at købe en Snickers. Er du sikker på, det virker? Altid. Det virker altid. Okay, jeg prøver. You're not yourself when you're hungry. Eat a Snickers.